jeg skulle have været en plet på land. Ja. Min far var glad for senere, at jeg ikke blev det. Ja. Fordi han var helt sindssyg med fodbold. Og min storebror kan ikke spille. Han kan slet ikke spille fodbold. Ham, der er 12 år ældre end mig, han kan slet ikke spille. Og mine 2 søskende, der er midt imellem, de kan heller ikke noget sport. Ikke en ski. Så da jeg kom til at kunne spille i fodbold, min far, det kan jeg grine af. Nå, tilbage til min mutter, som jo boede op Staterlæ her. Det er op Staterlæ og flyttede over i beskyttet bolig. Blev så en lille smule her til sidst, sådan lidt glemsom og måske en altid mod det demente. Når hun så de hvide trøjer komme gående, altså folk, der kom jublende, så ringer hun til mig på mobiltelefonen. Jeg kan se, at der står 134609. Siger, det er John. Hvad så, mor? Ja, hvad så? Skal du spille i dag, siger hun så. Jeg siger, nej, mor, jeg spiller jo ikke mere. Har de sat dig af? Så siger jeg, nej, mor, jeg er jo gammel, jeg spiller ikke mere. De sagde ikke sætte dig af. Og vel? Ikke? Så har hun jo set de hvide trøjer, og så var hun så lige, du ved, tilbage 25 år tilbage, hvor hun skulle ud på stadion og se mig spille fodbold, sammen med min kone og mine børn og så min far. Ikke? Så hun siger, har de sat dig af? Ikke? Det var hendes største, helt fantastisk, at hun lige kom med den. Hun troede, de satte mig af, fordi jeg ikke skulle spille.